For en seks fanger skal det være nerve. Du skal sætte noget på spil. Hvis du skriver hver dag, får du det at skrive ind i dit liv. Jeg har talt med Bettina Birkær, der er scenekunstner og forfatter. Hun ved en masse om replikker og dialog, og jeg har spurgt hende om forskellen på det talt og det skrevne ord. I denne her video, udover at tale med Bettina, kommer jeg ind på konkrete skriveøvelser, hvor det er, at du kan skrive dialog. Jeg har også læseinspiration, og så deler jeg ud af egne erfaringer. Med titlen scenekunstner og forfatter har Bettina Birkær et meget stærkt indblik i replikker og det at være i dialog med hinanden. Og det har jeg talt med hende om. Jeg oplever en kæmpe forskel på det talte og det skrevne ord. Jeg tænkte faktisk på det for et par dage siden, fordi jeg arbejder som fortæller, eller jeg har sådan en forestilling, jeg laver på gaden, hvor jeg fortæller en historie, og selvfølgelig med objekter og sådan noget. Hvor jeg tænkte over, hvor underligt det var egentlig, at hvor forskelligt den historie er fra det, jeg skriver. Og jeg var sådan lidt, hvorfor? Hvorfor kan jeg ikke skrive? Hvorfor ville jeg ikke bare kunne skrive det her ned, og så var det ligesom noget, man også kunne læse? Men det er ligesom om, at jeg på en eller anden måde kan, og det kan godt være, det bare noget, jeg bilder mig ind, men på en eller anden måde kan slippe afsted med mere, når jeg taler, når jeg fortæller, end jeg kan på skrift. Og det er faktisk noget, jeg har tænkt mig at undersøge, om er det nu også sandt, eller hvad er det, der ligger i det der? Nu er det din tur til at finde ud af, hvad replikker og dialog i en tekst kan. Nu er vi nået til en dialogøvelse. Så du skal sætte dig i et tog, du skal gå ud på en café, og du skal have notesblok og en pen med, eller du skal have din computer med. Og så skal du sætte dig og iagttage, hvad er det reelt mennesker, de taler om. Det er faktisk en super sjov øvelse. Du kan starte med bare at sidde og lytte. Og så efterfølgende, der skal du så bruge ligesom energien, stemningen i det, der er blevet talt om. Det kan være noget sørgeligt, du forstærker. Det kan være en jysk jargon. Det kan være nogen, der er helt optur over et eller andet og deres begejstring. Og så prøv, om du kan nuancere de to personer, der er i dialogen, ved at den ene måske er lidt mere stille og formal, og den anden er meget kommunikerende. Jamen, så er det øvelse 2 i forhold til dialog. Og der går det simpelthen på, at du skal lægge mærke til, hvad folk de siger generelt. Og det må du bare lige suge til dig. Og derudfra, der skriver du så en A4-side. Og det skal udelukkende være replikudveksling. Det vil sige, du skal give nogle recibemærkninger. Det er bare det talte ord frem og tilbage. Og der har jeg et eksempel. Det kan bare være sådan helt enkelt. Hvad er klokken? 02:57, okay, og så kører du bare der videre derudad, sådan helt ultra simpelt, og det er bare en halv side. Så har vi øvelse 3. Der skal du skrive endnu en halv A4-side. Men der skriver du igen replikudveksling mellem mand og kvinde, men denne her gang der skal du tilføje recibemærkninger. Det vil sige, du siger for eksempel, han læner sig længere ind over bordet, eller hun smiler en anelse. Og på den måde, der kan du ligesom tilføre liv til teksten. Det er i hvert fald to vidt forskellige måder at skrive på, om du bare sådan helt stripper dialogen for recibemærkninger, eller du
tilføjer jeg det, fordi det er med til at tilføre stemning. Du etablerer ofte rummet på en helt anden måde. Så jeg vil lige give dig et eksempel, og så kan du selv prøve at lege med det efterfølgende. Hvordan sker det? Han læner sig længere ind over bordet. Det sker, når den glider gennem det, man kalder jordens kerneskygge. Hun smiler en anelse. Får den altid et rødligt skær? Nej, ikke altid. Hvor ved du det her fra? Han tager om glasset og drikker resten af champagnen. For et par år siden købte jeg en stjernekikkert, men linseglasset havde en fejl. Jeg har endnu ikke fået skiftet det, så den virker ikke, men jeg elsker tanken om at kunne komme lidt tættere på stjernerne. På det tidspunkt, jeg købte kikkerten, læste jeg en del om astronomi. Der er helt stille. Vinduet står åbent. Det lette lyse gardin flagrer i septembervinden. De kigger begge ud i natten. Altså, Helle er jo mesteren i at skrive dialogbårne tekster, så derfor så er læseøvelsen egentlig bare at vælge en hvilken som helst bog af Helle. Lyt eller læs den, og det kan være Rødby Puttgarden, det kan være det, du burde skrive i nutid, det kan egentlig være hvad som helst af Helle. Og som alternativ, der kan du vælge tre romaner, du måske har derhjemme, eller som du låner på biblioteket, og så går du ind og finder dialog. Så sammenligner du de tre romaner og vælger, hvilken stil bryder dig bedst om i forhold til at skrive dialog. Nu er videoen slut, og jeg glæder mig til at se dig i den næste. Jeg håber, du fik en masse ud af det. Verden har brug for kunst, inderlighed, nærvær og kreativitet. God skrivelyst.